For mit vedkommende er det vigtigt at støtte kristendommens udbredelse. Og det gør man via ordet, og ordet er i Bibelen. Jeg vil gerne have drevet mission, og det kan man ikke gøre som almindelig gammel dansker. Men Bibelselskabet kan ved at modtage penge, midler, trykke bibler, og på den måde kommer budskabet ud i verden. Og det synes jeg er vigtigt, at det gør. Det giver mig en stor tryghed at vide, at mine penge går til det, jeg gerne vil have, pengene skal gå til. For ellers kunne jeg forestille mig, at en ikke præciseret arv vil gå til et eller andet, som er så langt væk fra, hvad jeg synes er rigtigt. At få lavet testamentet har været en meget let og endda overraskende let proces, fordi jeg blev hjulpet og fik ordene skrevet ned i testamentet med advokathjælp. Oven i købet har advokathjælpen så ikke kostet mig en krone. Og sidder folk med overvejelser, så skal de se at få afsluttet de overvejelser, og så få lavet det testamente. Det er meget mere simpelt, end man måske frygter.